Hallo. Vi er klar. Ja, ja, så. Vi er så klar. Til Ingeberg og til Rebecca Andreasen. I skal tale om bogen Glasvinge. Ja, som... Som ikke er her. Som er flot. som jeg har glemt at tage med. Ja. Men... jeg kan se, at Katrine fra mit forlag løber hen og henter en. Kommer ilende med en. Ja. Ja, hvor er det tjekket. Fantastisk, tak. Velkommen til dig, tak, Katrine Engberg. Tak. Og velkommen til jer. Du har simpelthen udgivet 3 krimier på 3 år. To. Altså 3 bøger på 2 år. To år. Du udkommer i 13 lande. Ja. For nylig kom du hjem fra din første internationale krimifestival. Ja. Norge. Ja. Og Glasvinge har simpelthen domineret bestsellerlisterne. Altså det er jo nærmest 14 dage siden, den udkom, 3 ja. Uger måske. Ja. Og nu er den i anden oplag. Ja. Så huha. Huha. Inden vi begynder, ja det synes jeg godt lige, vi kan klappe af. Ja. Inden vi lige taler om Glasvinge, de nye krimi, sæt lige nogle ord på. Hvordan har de sidste uger her været? Jamen, det vil jeg gerne. Men før jeg gør det, så kunne jeg faktisk godt tænke mig lige at fortælle jer noget. Som er, at for 2 år siden, hvor jeg havde brugt en masse tid på at skrive min debutroman, og endelig havde fået den antaget, og endelig var den ved at være færdig, og vi var sådan 3-4 måneder fra udgivelsen, så blev jeg kontaktet af en af de dygtige, passionerede krimibloggere, som vi har her i landet, som hedder Rebecca. Som river vild med krimi. Og hun lavede et lille interview på sin blog med mig. Fuldstændig ukendte mig. Og på baggrund af det interview, der blev jeg kontaktet af et agentur, der hedder Salomonsson, som er et sindssygt flot, fint, prestigefyldt agentur i Sverige, som læste mit manuskript og valgte at antage mig sammen med Jo Nesbø og Lisa Marklund og alle de andre. Og derefter så rullede bolden, og jeg blev solgt til 13 lande og sådan noget. Så det, jeg faktisk egentlig vil sige, er, at det startede med dig. Jamen, fantastisk. Så tak, Rebecca. Bare for at sige, at... Det er da dejligt, at de læser med på bloggen. Det gør de, i høj grad. Ja. Ja, og jeres arbejde er også med til at gavne vores arbejde. Så. Tak for de pæne. Ja. Men nogle ord på de sidste uger her. Sådan var det i hvert fald ikke, da din første bog... Nej, det var lidt samme måde. Ikke helt det samme. Ja. Nej. Men det er jo helt fantastisk. Og i virkeligheden så, jeg har lige stået herover og signeret bøger og snakket med læsere og i tale sat det på den måde, at det er jo sindssygt dejligt det der med, hold da op, nu bliver jeg solgt i udlandet, og jeg bliver inviteret med til krimifestivaler, og jeg er også blevet nomineret til nogle flotte priser og sådan noget. Men det som... Med, altså hånden på hjertet, det som gør mig aller gladest, det er, når en af jer kommer forbi og siger, hold kæft, hvor var jeg glad for din nye bog. Altså, det var bare, jeg læste den i et stræk, jeg bliver så lykkelig. Det er den bedste følelse i hele verden. Og man kan sige, når man sælger flere bøger, så får man også flere af den slags tilbagemeldinger. Så de sidste 2 dage har bare været altså, fuldstændig... Hvad betyder det? Kan man ikke sige det? Jamen, det kan jeg ikke sige, uden at begynde at tude. Men, det må man gerne. Ja. Jamen, det er også søndag eftermiddag. Vi er også lidt trætte alle sammen. Nej. Men det er bare, altså forstå mig ret, men det er jo en livsdrøm, som bliver realiseret i de her år. Og jeg er meget bevidst om, at jeg er sluppet igennem et meget, meget, meget lille nåleøje. For der er mange, der gerne vil skrive krimi, og der er mange, der gerne vil nå ud. Og det er jo ikke nogen selvfølge. Altså, jeg tager det aldrig nogensinde som en selvfølge, at der er en person, der går ind i en boghandler og lægger 200 kroner, eller hvad det nu er, de koster, og tager min bog med hjem og bruger noget tid på at læse den, og måske så oven i købet bagefter kontakter mig for at fortælle om deres læseoplevelse. Alt det engagement, der ligger i det, er bare en fantastisk cadeau, synes jeg, til mig. Så det er enormt rørende. Altså i går, da jeg kom og havde mit første interview kl. 12, var der simpelthen så mange mennesker, at de ikke rigtig kunne være der. Og det, den der fornemmelse af, at jeg holdt dig op, altså er I kommet for at høre mig? Det var måske Henrik Palle, I var kommet for at høre, eller de var kommet. Men eller en blanding. Måske men, også. Men det er, jo sådan det er en oplevelse, som både altså på samme tid gør en enormt stolt og meget ydmyg. Mest stolt. Ja.
prøv at sætte nogle ord på, hvad jeg er helt sikker på, at der sidder folk herude, der har læst den, men der sidder nok også nogen, der ikke har læst den nu. Sæt lige nogle ord på, hvad er det for en bog? Hvad handler den om? Glasvinge er tredje bind i det, der hedder Kørn og Werner-serien, eller Københavnerbøgerne. Men den kan læses selvstændigt. Og den foregår i København, som selvfølgelig, i efteråret, og starter med, at et cykelbud, en mand, der morgen tidlig finder et nøgent kvindelig i springvandet på Gammeltorv. Og hun har sådan nogle mærkelige symmetriske snit på kroppen, og ser ud til at være forblødt. Og det er sådan en meget smertefuld måde at dø på. Og det her, den her måde, snittene ligger på, er meget sådan usædvanlig. Så politiet tror i første omgang, at der måske er tale om noget sådan rituelt eller et eller andet. Men den efterforskning fører dem faktisk ret hurtigt ind i psykiatrien. Og man kan sige, at der er sådan en overordnet tematik i bogen, som er menneskets skrøbelighed, sindets skrøbelighed og sindslidelse og psykiske sygdomme, som ligesom sådan gennemsyrer hele handlingen, både plottet og alle karakterernes udvikling. Hvorfor er det interessant, det her med sindets skrøbelighed? Jeg synes i virkeligheden synes jeg, at det allermest interessante, det allermest spændende og farlige, er det, som bor i os selv. Altså, jeg har aldrig været specielt interesseret i at skrive om psykopater eller om onde. Jeg synes, det, der er interessant, er, jamen, hvad er det, der gør, at et menneske, som også er nogens søn og måske nogens far eller mor, og som også har godhed i sig, pludselig kan blive skrubbet over den grænse, hvor de gør noget skadeligt over for andre. Og på samme måde kan man sige, jamen, sindets skrøbelighed, der kan man jo også sige, jamen, hvad er det, der gør, at et velfungerende, glad menneske lige pludselig kan blive skubbet over grænsen, og deres liv kan smuldre fra den ene dag til den anden, ikke? Altså man siger jo samtidig, at enhver mand er en skilsmisse og en fyring fra at sidde alene i en lejlighed i Sydhavn med en fiskestang og en dåse øl, ikke? Altså, og det, hvis I forstår, jeg mener, det er den sarthed, som interesserer mig. Både mig, som alle kan have. Som alle kan have, ja. Og man kan sige, i bogen her, jamen, der prøver jeg ligesom at lade alle karakterer mærke livets brutalitet. For eksempel så har jeg en hovedperson, der hedder Annette Werner, som er en meget selvstændig, stærk kvinde, som arbejder i politiet. Og hun får et barn, og hun er 43, og det her barn er ikke nødvendigvis planlagt eller ønsket. Og derfor er den barsel, hun skal på, heller ikke bare en dans på roser. Og jeg synes, det er faktisk lidt svært for hende. Ja, det er lidt ikke svært for at arbejde. Ikke at arbejde. Ja. Men igen, det her med, jamen, det er jo hendes identitet at være efterforsker. Og når man har haft en identitet i 43 år, og lige pludselig så skal man noget helt andet, som er ekstremt krævende, tager alle ens tid og ens nattesøvn, så er det jo udfordrende og kan faktisk meget let skubbe en hen et sted, hvor man bliver skrøbelig, måske ligefrem depressiv. Og jeg synes bare, det er interessant, og også fordi, jeg mener, forstå mig ret, men der er jo ikke nogen af os, der lever perfekte liv. Der er ikke nogen af os, der ikke får flade af livet en gang imellem. Og jeg har selv haft en ordentlig, jeg tog en rusjetur, som den har jeg ikke noget måde at sige højt, også fordi de fleste har hørt om det, for i sommer i forbindelse med min fars død. Og det var, ja, det var frygtindgydende at opleve, hvordan jeg, som ellers er et virkelig robust og glad menneske, pludselig kunne være et sted netop, altså fra det ene øjeblik til et andet, så smuldrede mit liv, fordi jeg gik rundt med den her sorg, som jeg ikke kunne finde ud af at bearbejde. Og den skrøbelighed, jamen den bor jo i os alle sammen. Og den synes jeg er spændende at udforske, også i et krimi-ramme. Fordi jeg tænker også, at det, der skubber folk hen et sted, hvor de rent faktisk bliver voldelige over for andre, det er jo den samme skrøbelighed. Så jeg ved, at du blandt andet har researchet ved at besøge nogle psykiatriske behandlingssteder. Ja. Også der er nogle unge, vi møder i din bog. Ja. Prøv at fortæl dig, hvad har gjort størst indtryk ved dig, når du har været ude at besøge nogle af de her unge? Jeg tænker, det der med på en eller anden måde, at de jo normale. Ja. Og så har de jo også noget, der måske er. Altså, jeg besøgte et sted, og jeg mødte en ung mand, som jeg fik ikke lov at snakke så meget med ham, og jeg var egentlig heller ikke ude for sådan at møde de unge. Det synes jeg også ville være for sådan udleverende. Men jeg snakkede lidt med ham. Han kom lige igennem personalerummet, mens jeg var der.
Og han var jo en helt normal ung mand. Jeg tror, han var 17 eller 16. Og smilede og hentede sig et glas vand og gik igen. Og han fik jeg så at vide, at han var i perioder meget psykotisk. Og også det, der hedder udadreagerende. Og på et tidspunkt i en periode, hvor han havde været rigtig, rigtig dårlig, der var han så stukket af og ligesom løbet ud på grunden omkring bostedet, hvor der er en lille sø, og havde nået at rive hovedet af alle ænderne i dammen, inden de havde fundet ham igen. Og det der med, at jamen, han gik jo lige der og tog et glas vand, og var jo sød, og han er jo også et sødt ungt menneske, men han har bare nogle dæmoner i sig, som ikke giver ham fred. Det gjorde ret stort indtryk på mig. Det er også en rigtig stærk bog, men ret rørende krimihistorie, synes jeg. Ja. Har du undervejs i skriveprocessen været bange for at komme til at stigmatisere børn og unge, der sådan har kontakt med psykiatrien? Enormt bange. Mm. I virkeligheden så nåede jeg faktisk, da jeg var sådan et godt stykke ind i bogen. Og jeg vil sige, den der bog, på en eller anden måde, har den bare skrevet sig selv. Mm. Altså det var som om, at historien bare lå klar. Så da jeg satte mig til tasterne, så sprøjtede det ud af fingrene på mig. Det har været så sjovt at skrive den bog. Det har virkelig været sådan et kærlighedsbarn, om man så må sige. Men på et eller andet tidspunkt, da jeg var nået sådan 200 sider ind i den, så tænkte jeg, hvad fanden har jeg gang i? Altså, jeg vil godt skrive om den her skrøbelighed med respekt, og jeg forsøger jo netop ikke at stigmatisere psykiske lidelser. Jeg prøver netop at sige, prøv at høre, de er tættere på os alle sammen, end vi egentlig er bevidste om. Vi er alle sammen kun et skridt fra en depression, eller en stresssygdom, eller, altså du ved, sådan er det jo. Og samtidig så skriver jeg jo en krimi, som gerne må være spændende. Og derfor er jeg jo nødt til at trække nogle baner lidt hårdere op. Mm. Og det har virkelig været en balancekunst. Det var op til jer at vurdere, om det lykkedes mig, men det har virkelig været en udfordring. Og det lykkedes ret godt. Jeg ved, det er ret vigtigt for dig at være original. Ja. I Blodmåne, så... Eller i dine bøger har du i hvert fald arbejdet med at lidt nogle usædvanlige drabsmetoder, kan man sige. Ja. Og det har du også i den her. Ja. Vil du sige noget om det? Man skal også passe på ikke at spoile for meget. Det er så meget. Svært. Ja. Men, man kan sige generelt, så er jeg... Men hvordan finder du på? Ja, altså jeg ved ikke rigtigt, hvordan jeg finder på det. Nej. Fordi det er jo bare sådan en idé, der pludselig popper ind i hovedet. Men jeg synes, at der påhviler alle, der laver noget kreativt, men især måske netop krimiforfattere, fordi der er så mange krimier, og der er mange gode krimier, at man skal stræbe efter originalitet, og også stræbe efter at skrive noget, som kan mere end bare underholde. Altså jeg vil jo rigtig gerne underholde, men jeg vil også rigtig gerne skubbe og bevæge og røre og få jer til at grine og håbe, at når I lukker bogen, jamen, så sidder der en lille bid tilbage af bogens handling eller karaktererne tilbage i jer. Og undskyld, hvad spurgte du for? Jamen, det her med at være original. Ja, undskyld, og tænke, jamen, det er mig, der... skal... Jeg ved jo, du har sagt, at du godt kan lide Dorothy Sayers. Ja. Sayers, som har slået hjælp med en æggekage, ikke med noget arsenik i. Ja, og... lige præcis. Jamen, jeg synes, det er... Der påviler en forpligtelse til at gå efter noget, som ikke er blevet gjort før. Og det er jo umuligt i den her genre. Men man skal i hvert fald prøve. Man skal prøve ligesom at... Og gå hen. Altså man kan ikke bare regne den ud og sige, om det her virker, det her er effektivt, og så gør jeg det igen og igen bare med en anden forside. Altså det kan man ikke. Altså I ved også bedre. I vil også udfordres. Så det går jeg altid efter. Og lige præcis det der med drabsmetoden, det er så bare noget jeg tænder på. Sorry, men sådan er det. Jeg synes jo, og det er jo i teorien naturligvis, men jeg synes selvfølgelig. Jeg synes det er sjovt at spekulere i hvordan jeg slår ihjel på en ny måde. Så det bruger jeg meget tid på at tænke over. Ja. Det er også ret specielt det mordvåben der vi brugt her. Ja. Siger vi ikke for meget. Nej. Ligesom dine forrige bøger, så foregår den her faktisk over en uges tid. Ja. Og også på du har været lidt omkring nogle forskellige årstider også. Ja. Hvorfor en uge? Jamen det var, jeg tror, at da jeg gik i gang med at skrive min første bog, så havde jeg simpelthen behov for nogle begrænsninger. Fordi jeg tror i virkeligheden, noget af det, som kan give en skriveblokering, det er, at man sætter sig ned, og så har man jo hele verden. Altså du kan skrive hele verden, du kan skrive alt.
Og det er i virkeligheden lidt hæmmende. Så det første dogme, om jeg så må sige, jeg lavede for mig selv, var, jeg skriver en krimi. Det var det, jeg havde lyst til. Det var det, jeg havde idéer til. Og udover det, så kunne jeg mærke, den skal foregå i København. Og det skal den, fordi jeg er født og opvokset i København, og jeg elsker København. Og jeg synes, at København er en fantastisk inspirerende by, fordi den har så mange lag i sig. Altså både historiske lag, men også mørke kroge og usete subkulturer og underlige små besætterkolonier i vandet ude ved Christiania, hvor der bor folk i en campingvogn ude i vandet under et sørøverflag. Altså sådan noget er jo fantastisk. Det venter jo bare på at blive beskrevet. Så det blev også en ret hurtigt et dogme. Og så havde jeg sådan en idé om, at jeg vil skrive 4 bøger, der skal foregå i København, og de skal alle sammen foregå over en uge på hver deres årstid. Og det her er så den tredje. Så har du ligesom den ramme. Det var den ramme, jeg havde skrevet på. Ja. Jeg ved jo, da du skrev Blodmåne, ja, var det en lidt anden proces. Du havde testlæser inde i processen, og den her proces har været lidt anderledes med den her bog. Ja. Prøv at sætte nogle ord på det. Jeg kommer fra teaterverdenen, hvor man jo bruger det enormt meget, det her med at hive prøvepublikum ind og venner ind og se ens produkt, inden det er færdigt. Og så justerer man det til efter sådan den respons, man får, og det man ligesom kan mærke. Så for mig var det en ret naturlig ting at gøre. Selvom der var mange i forlagsbranchen, der var sådan helt, det kan man ikke, og folk kan ikke læse en ufærdig bog. Men det synes jeg nu godt, folk kan. Og jeg kan jo også godt filtrere i den feedback, jeg får. Så jeg synes, det var enormt givetigt. Med den her bog, der har det simpelthen bare ikke været nødvendigt. Altså, jeg følte mig så sikker på den. Og jeg kunne ligesom mærke, at den var rigtig for mig og færdig. Og så ville Bog og ID rigtig gerne have den hurtigt ud, fordi de gerne ville nominere mig til den her Marta-pris. Ja, og så nåede vi det. Så bum, der var den. Ja. Men jeg ved jo, du bruger din redaktør for People's Press, Frank, ret tæt. Prøv at beskrive lidt, hvad det er for et samarbejde, I har. Vi har et love-hate-love relationship. Jeg elsker min redaktør meget højt. Blandt andet fordi, at hun er virkelig i stand til at læse en ufærdig idé fra min hånd. Altså hun forstår, hvad det er, jeg vil. Og tit så er det første, jeg sender hende, meget, altså virkelig rodet og med en hel masse dårlige idéer i. Og det hun ligesom kan, det er, at hun kan tage sin vandslange, og så kan hun spule siderne, sådan så alt det der rod kommer væk. Og så kan hun sådan rette mig ind. Og jeg lytter ekstremt meget til hende. Altså hun har meget medbestemmelse over mine bøger. Så du er en af de der forfattere, der siger, her er et manus? Og så, nej, jeg skriver meget om. Jeg synes, mine bøger bliver bedre af det. Så derfor er altså, og jeg har altid været god til at spare og holdt af at spare. Jeg føler, at alle kreative produkter bliver bedre af, at der er flere om at gøre dem færdige. Altså, der er et meget langt stykke af processen, hvor man skal være alene om det. Og på et eller andet tidspunkt, så er det faktisk helt vildt fedt at have den der dynamik, hvor der er en, der siger, prøv lige at høre, jeg kan godt se, at det her har du skrevet med den her idé, det her for øje. Men når jeg læser det, så opfatter jeg det sådan her. Fordi sådan er der jo forskel på, hvordan man skriver en bog og hvordan man læser en bog. Og tit så kan jeg tænke noget på en bestemt måde, men hvis 9 ud af 10 læser det på en anden måde, så er det jo ikke hensigtsmæssigt for mig. Så derfor justerer jeg meget til med hende. Og det er en stor glæde. Altså der er utrolig stor kærlighed og glæde forbundet med lige præcis den udveksling. Det er noget af det sjoveste ved mit arbejde, synes jeg. Ja. Du har selv indtalt Glasvinge som lydbog. Hvorfor har du gjort det? Du kunne jo godt få en eller anden lækker altså, oplæser stemme til at gøre det. For at være helt ærlig, så var jeg simpelthen så utilfreds med indlæsningen af min første bog, at jeg tænkte, det gør jeg bare selv. Og jeg har ikke nogen specielle forudsætninger for at indlæse, men jeg tænkte, at jeg har ikke, altså jeg har en okay, behagelig stemme, og så er det mig, der kender bogen. Den er meget rar at høre på. Jamen, den er okay. Jamen, det er ikke sådan en, hvor man tænker, håber jeg. Der er ikke nogen af jer, der er gået endnu, så det er et godt tegn. Nej, og så tænkte jeg, men prøv at høre, det er jo mig, der kender bogen. Jeg ved, hvad det er, jeg mener med ordene. Det er mig, der kan betone tingene rigtigt. Og så har jeg også noget med tempo. Altså, jeg kan slet, hvis der er nogen, der læser en bog meget langsomt, så står jeg helt af. Så jeg har, du ved, der er nødt til at være noget energi i det, og jeg kan heller ikke lide noget med stemmer. Kom ind til dem! Nej, det går ikke. Så du ved, jeg tror i virkeligheden handler det jo bare om, at jeg er en kontrolfreak. Sådan snakker Annette ikke. Nej, det gør hun. Jamen, det er det. Ja. Det er jo lidt det samme, som når man ser sin yndlingsbog filmatiseret, og man tænker,
er i åndssvag, sådan ser han jo ikke ud. Og jeg tænker, det er lidt det samme med en lydbog, og derfor så har jeg simpelthen valgt at gøre det selv. Og i virkeligheden kunne jeg bare have startet med at svare på det ved at sige, at jeg er bare en kontrolfreak. Jeg vil bare vi lige kan nå det aller styre det. Ja. Sidste spørgsmål her, fordi tiden iler, ja. Katrine Engberg. Nu er du simpelthen sprunget ud som fuldtidsforfatter, fordi du har jo netop arbejdet som koreograf, blandt andet, for store DR-shows. Og lige to tanker om det her til allersidst. Altså, jeg, det er simpelthen det fedeste i hele verden, at jeg nu kun skal skrive. Og jeg har det faktisk lidt som om, at jeg vælger noget fra, som er flødeskum for at hælde i mig marcipan. Altså, det er jo, fordi det var mit gamle arbejde var virkelig også sjovt. Så på den måde er det jo enormt privilegeret. Men jeg kan bare mærke, at jeg er landet på min hylde. Nu har du fundet den rigtige måde at fortælle historie på. Præcis, jeg har fundet den rigtige måde at fortælle historie på, og der vil jeg meget gerne blive. Så. Tusind tak til dig, og held og lykke for det. I fremtiden. Og tak fordi I kom. Tusind tak, Katrine Engberg og Rebecca Andreasen. Og Katrine, du signerer bøger over i bogen. Præcis, det lovede jeg nemlig at sige og glemte. Ja.